Og så filmer vi vores første køretur med Karo i... Der er en knallert, Karo. Vores første tur med Karo i Hyundai. Hun er nu ude og køre rigtig bil for første gang. Hun lige vil teste bremserne. Hun mener ikke, den drejer. Der er en dame med en inklusion. Jeg har set en bjørn den hund. Og en hund. Eller dernede. Fuck, er der ensrettet her? De der, de skal køre. De skal det er bare ikke væk. mig, der er forkert på det. Er der ensrettet her, eller hvad? Det ved jeg ikke. Tror men jeg de skal i hvert muligvis, fald. der er, men... Ja, men det er den anden vej, så. Det er min. Der er ensrettet den anden vej. Og så er vi ude og Det er Øvsebøvs. For fanden, det er rektor. Flot, skat. Du har så lige kørt rektor ned i modsat ensrettet retning. Nej, det er der altså ikke. Det kan ikke være en... Det går fint her. Der er klar stribe. Så skal vi så se, om hun kan finde ned. Hendes opgave lige nu er at finde fra Kvægtorvet ned til Vivaldi. Hun er allerede ved at oparbejde en sund irritation over sine medbilisters manglende evne til at sætte blinklys til. Ja, og du er Spændende at se, hvilken rute hun bruger. Hun vælger den der. Ja. Hvorfor holder den her ikke op med at blinke af sig selv? Bilen holder ikke altid op med at blinke med sig selv. Det er sådan en special feature, man har i en Hyundai. Ja. Jamen, vi laver en kort pause her, og så vil vi filme senere, når vi forhåbentlig er vel ankommet til Vivaldi. Over and out.